Selv tak da. Kan du have en fortsat god dag så? I lige måde da. Yes! Endnu en tilfreds kunde! Så friske er vi ikke hos Jysk Pension, men tæt på. Endnu en! Til gengæld er vi sådan her. Jysk Pension, det er jo et videnshus. Jysk Pension, det er et konsulenthus, der hjælper virksomheder med at optimere deres pension, deres sundhedsløsninger. Vi har valgt at sige, at vi er de små og de mellemstore virksomheders foretrukne samarbejdspartner. Og det vi er rigtig gode til, det er, at vi samler vores små og mellemstore kunder i nogle puljer, i nogle grupper, og det gør, at de får nogle indkøbsaftaler, der er helt unikke for branchen. Så det vi er rigtig gode til, det er at snakke i øjenhøjde med virksomhederne. Vi kan komme ud og forklare på simpelt nordjysk, hvordan at en pensionsordning fungerer, og hvordan kunderne kan optimere. Så kort fortalt, så er vi et rådgivningshus, der kan hjælpe med alt, hvad der vedrører personaleforhold, pensionsforhold, sundhedsforhold. Når man ringer til os, så er der rent faktisk et menneske i den anden ende af telefonen. Vi tager telefonen nærmest med det samme og sørger for, at kunden bliver hjulpet bedst muligt. Men jeg tror på, at det giver kunderne en anden oplevelse. Jeg tror på, at det giver dem en mere positiv oplevelse, og en oplevelse af, at vi har et nærvær over for kunderne, og vi bekymrer os om vores kunder. Vi oplever Jysk Pension og medarbejderne, ikke bare vores kontaktperson, men også de medarbejdere, der er på kontoret, som meget service-minded. Vi mailer eller ringer til dem og får med det samme svar. Og det gælder sådan set både vores medarbejdere, men også virksomheden, når vi har nogle spørgsmål. Vi har haft nogle eksempler med kritisk sygdom, vi har haft nogle eksempler med nogen, der skulle have psykologhjælp og andre ting af den art. Og der er det rigtig, rigtig rart, at der sker noget i en fart. Det giver jo det ekstra, at vi i forvejen synes, at det er en god ting, at vi som virksomhed har en holdning, som vi har udtrykt gennem en pensionspolitik. Men når så, at der rent faktisk sker noget med en medarbejder, så er det rigtig godt, at det også bliver bekræftet, at der faktisk sker noget med det samme. Helt overordnet set, så får vi jo det, som er allervigtigst, et fornuftigt afkast på pensionsopsparingen og en god forsikringsdækning. Det er de nære ting, som betyder noget, også når vi skal vælge pension for så mange medarbejdere. Dernæst så får vi jo en samarbejdspartner, som har fokus på vores forretning, og som er proaktiv i forhold til de nyheder, der er på markedet, og sørger for, at vi er opdateret, og ikke mindst, at mit personale også er opdateret. Vi tror på personlig rådgivning. Vi tror på, at man skal mødes med kunderne med et ord. Så er det personligheden, der er forskel.